På den sicilianske flybase Sigonella står de 6 danske F-16 fly, der siden marts har fløjet missioner over Libyen. Da hold 4 overtog missionen den 8. september, var flyene dagligt mange timer på vingerne. Men nu står de stille. Jamen, da vi kom her, der var der stadigvæk meget brug for de her hårde missioner, hvor vi skulle engagere mål og kaste bomber. Og nu kan vi så se en udvikling, hvor det bliver der mindre og mindre brug for. Hold 4 er gået fra de 2 første uger at flyve 2 missioner og smide over 3 bomber om dagen, til kun at flyve en enkelt mission dagligt, og de seneste 14 dage er der kun smidt 4 bomber. Det er på grund af situationen på jorden i Libyen. Det vi har set, det er jo, at de områder, hvor der er uro og kampe, og hvor civilbefolkningen kan føle sig meget usikker, at de er blevet væsentligt mindre. Vi har også kunne se, at civilbefolkningen har fået større frihed til at bevæge sig omkring, og i det hele taget, at der er ro i meget, meget større områder. Nu, da den rolige situation på jorden i Libyen også giver et roligere liv på flyvestationen, kan chefen se tilbage på, hvordan missionen er gået. For det første, så er jeg stolt af flyvevåbnet, fordi jeg synes virkelig, at den her opgave er blevet løst på en rigtig, rigtig professionel måde, og med et utroligt højt professionelt niveau igennem hele kampagnen. Den anden ting, som jeg er rigtig stolt af, det er den periode, hvor jeg har været hernede og været chef for det her hold, og det gør mig stolt at se holdet arbejde på den måde, de gør. I alt har de 6 danske F-16 fly, som har deltaget i operation Unified Protector, fløjet 596 missioner og kastet 923 præcisionsbomber. Det er flere end de fleste af vores koalitionspartnere, og har fået engelske medier til at tale om de danske Top Guns. Og det er der en grund til. Jeg tror, forklaringen er for det første, at vi er ikke så stort bidrag som mange andre lande. Og vi har fløjet lige så mange ture eller flere end mange af dem. Men i sidste ende vil jeg sige, at det igen strækker sig tilbage til den politiske vilje, fordi det er fordi, at det mandat, vi har fået med hjemmefra, og det, som vores Folketing har ønsket, det er, at vi aktivt tager del i det her. Det er dem, der har givet os lov og beføjelse til at flyve alle de her missioner hernede. Så set fra mine øjne, så er det faktisk det politiske bagland, der har gjort det muligt. Den høje aktivitet har givet flyvevåbnet vigtige erfaringer med hjem. Vi har fået en masse erfaringer selvfølgelig. Jeg vil sige, noget af det allervigtigste, det er jo, at vi har vist, at vi er klar med kort varsel, og vi har trænet på den rigtige måde. Derhjemme har vi sådan et motto, som vi træner efter, det hedder Train as you fight. Altså, vi prøver at træne på samme måde, som vi regner med, at vi skal benyttes. Og det har så vist sig, at de ting, vi har trænet, at det har været givetigt, og at vi kan bruges, og at vi kan integreres fuldt ud med NATO. Når hold 4 inden længe forlader Sigonella, er det med følelsen af, at de har gjort en forskel. Vi har jo netop været indsat, når der er foregået overgreb på civilbefolkningen, og vi har i en hel række konkrete tilfælde kunne se, at vi har grebet ind og har reddet nogen, som var i en rigtig dårlig situation dernede. NATO har meldt ud, at missionen i Libyen slutter den 31. oktober. Nu venter de 75 soldater på, at de kan pakke sammen og tage hjem.